huske, at vi altid lyttede til Nylon, Mathias. Jeg har fucking fundet ud af, at hende, der står bag det, hun hedder Emilie, og hun går op på gym. Hun har seriøst inviteret mig til Aarhus, og jeg er helt på køre. Endelig sker der noget nyt. Jeg er bare så glad for at kunne komme lidt væk. Det har jeg virkelig brug for. Jeg begyndte at aflyse alle vores aftaler, og hun var uden for rækkevidde. Altså, jeg vidste ikke, hvor hun var. Hun var sammen med Emilie ind i Aarhus hele tiden. Og vi vidste jo ikke, hvem Emilie var, så vi kunne ikke komme i kontakt med hende. Og det var måske egentlig også fint nok. Jeg tror bare, at jeg havde lidt mere brug for hende der, end hun havde brug for mig. Hvad så? Hej! Jeg gik lige rundt og kiggede, det er vildt flot herude. Jeg lige var så vildt før, blev mega tørstig og alt muligt. Ja, det er ret fedt herude. Ja, jeg bor her også lige nu, men det er sådan lidt mere midlertidig løsning. Lige indtil man finder noget andet, du ved. Okay. Men skal du have noget vand? Nej. Du sagde ellers lige, du var tørstig. Ja. Ja. Tak. Ej, jeg spørger, det for syret, at du er fucking Nylon. Jeg tror ikke, du forstår, hvor meget jeg har lyttet til din musik. Så hver gang jeg var ude at dykke, og sammen med Mathias, så... Hvis Mathias, det gør det egentlig. Ej, jeg tror ikke Mathias fandt vidste. Nå, okay. Det havde ellers været sygt, hvis han ikke gjorde. Vil du spille i aften? Altså, det kommer lidt an på, om Nova hun skal med. Hvad har du lavet? Bare lige været oppe og slås. Ja. Ja. Okay. Ja. Men skal du med til fest i aften? Ja. Er det sådan noget techno-fest? Det er mere sådan bare en fest-agtig med gode mennesker og god musik og fed stemning. Ja, vi spiller i nogle lærerbygninger lige herovre. Mm. Er det der i Midtjylland, eller? Nej, altså Cornelia, hun var jo med til at starte Nylon i sin tid. Mm. Ja. Ej, hvor cool. Så vi har jo spillet vildt mange gigs lige herovre i hallen. Sammen. Ja. Lige her fra start af. Mm. Hvorfor er det så, I holder det hemmeligt? Det forstår jeg altså virkelig. Det er, fordi mændene de får flere chancer ind på musikbranchen end kvinder. Så vi har ligesom skabt Nylon for at vise, at musik ikke er baseret på køn, men på det, der lyder fedt. Du havde da heller ikke regnet med, at jeg var en kvinde, havde du? Ja. Nej, det havde nok egentlig ikke. Nej. Ej, fedt. Men skal du med? Jeg har lidt en aftale med nogen af tøserne hjemmefra. Jamen, vil du hvad? Så kan jeg godt spille i aften. Fedt. Ej, ved du, jeg kan sgu godt aflyse. Jamen, okay. Det gør jeg bare. Så spiller jeg ikke i aften. Jamen, så må jeg jo så finde på noget andet, altså. Nå. Ja. Jamen, det vil jeg da grine. Hvad fuck? Tag ned fra havnen i dag. Havn? Spis en is. Kan det ikke være meget hyggeligt? Nej. Vi kan tage Sienna med. Så er ikke lige mere tid. Om du har tid, så hygge med mig. Ja. Så fucking der at høre på. Du vil lade være? Nej. Hvorfor? Kom nu. Jo, du vil lade være. Kom nu. Hey. Så er det udenom. Så er det udenom. Åh, er det hygge. Ej, det er mega hygge. Kæft, det er fedt, Malou. God idé. Pas nu på. Hvorfor? Jeg har styr på det. Ja. Okay, skal vi se, hvor langt jeg kan kaste? Ja. Hvad får jeg, hvis jeg kan kaste helt over? Det ved jeg ikke.
Det var sgu da meget godt. Okay, det gik ikke så godt. Hvad er der med dig? Du virker sådan lidt fjern. Jeg ved det ikke. Jeg synes, det har været nogle lange uger. Jeg spørger, savner lidt Mathias. Det har du aldrig rigtig vil snakke om. Det har jeg da. Ikke med mig. Nej. Men jeg forstår også godt, hvis du synes, det er svært. Det er måske bare ikke lige det, man altid bringer op. Nej, men jeg vil i hvert fald gerne snakke med dig, hvis det er. Ja. Skal vi egentlig ikke bade? Bade? Ja, bade. Har ikke noget badetøj med? Hvad så? Så nøgenbader vi bare. Nå. Kan du ikke huske, hvor meget vi nøgenbader, da vi var 15? Og jo. Grineren, vi havde det. Men vi er jo heller ikke 15 mere. Jeg gad sgu godt være 15 en gang imellem. Ja. Kan du også huske, du altid var sådan, jeg har ikke nogen badebukser? Jeg havde heller ikke nogen badebukser. Siger vi det? Kan du huske, hvor vildt du også var med mig? Dengang? Ja. Du skulle altid cykle forbi mit hus. Ja, det var også rimelig praktisk, fordi at det lå på vejen op til skolen. Nej, det gjorde det bare overhovedet, ikke? Jo, det gjorde det. Det gjorde det var praktisk. Nej. Mine veninder var også altid sådan, åh, Hjalte spørger efter dig. Du skulle altid spørge ind til mig. Jo. Bare, det var også mine venner, så jeg snakkede med dem. Vi var sgu da ikke venner dengang. Jo. Men altså, jeg er nu meget glad for, at du gjorde det. Ja. Altså, cyklede forbi mit hus. Men tænk, hvis jeg ikke var cyklet forbi. Ja, så havde vi nok ikke stået her. Nej. Kom nu, Hjalte. Skal vi ikke bade? Jeg har ikke noget badetøj med. Og hvad så? Nu går jeg op i omklædningsrummet. Og så kan du komme, når du er færdig med at svømme. Og så bader vi. Ikke? Jo. Var den ikke lidt blevet udskudt, eller hvad? Du synes ikke, vi har noget, vi lige skal snakke om? Sofia var med til at slå det ned. Nå. Ja, det skal vi faktisk have snakket om. Men hun gjorde faktisk ikke så meget. Hun stod mest bare, hvis hun havde kigget på. Så. Men jeg er virkelig fuld af værte. Og der er fest, og det... Du
skal være med til fest, og det er sjovt, og pigerne de er så søde. De er mega skønne. Og du er skøn, du er skøn. Jeg ved, hvad neglerne er. Jeg ved, hvad det er. Hende, der gik lige her lige før. Hun er under Emilie. Hun går på køm og på forskøm. Er det ikke syg? What? Jo, er det ikke vildt? Ja. Og du skal til fest nu her. Og du skal have drink, og ikke noget rødvin. Ikke noget rødvin. Okay? Okay. Nå, jeg synes, at vi skal finde et tidspunkt, hvor vi kan snakke ordentligt sammen. God fest, Nova. Hvorfor vil du ikke blive her? Bare lige Alberte. Var du egentlig meget gode venner med min storebror? Vil du høre noget fucking pinligt? Ja, det vil jeg gerne. Jeg var mega forelsket i Mathias. Mener du det? Ja. Ej, hvor skønt. Så kunne det have blevet svigerinder, eller hvad det hedder. Vildt. Ja. Men Nova, den aften der, der var Mathias og Hjalte ude. Ja. Og nu ved jeg ikke, hvor meget Hjalte har fortalt dig, hvad der er sket. Ikke sådan vildt meget. Bare noget med, at de var mega stive og en taxa og sådan noget. Stive? Ja, de var pisse stive, og så var drengene, vi skulle op til taxaen eller sådan noget. De var ude. Og Hjalte, han havde tit stoffer med. Hvad? Det var egentlig ikke noget, Mathias rigtig havde lyst til. Men Hjalte kan ikke rigtig snakke om hans følelser. Medmindre han var på noget. Så den aften der var de på, de var på speed. Og Hjalte havde egentlig lovet at passe på Mathias. Men han var der ikke for Mathias den aften. Jeg vidste ikke, Mathias tog stoffer. Nu hvad? Det var noget, Hjalte han pressede ham til. Men der var ikke nogen til at hjælpe Mathias den aften der. Nu hvad, hvis du spørger mig, så er det altså Hjaltes skyld. Jeg har tænkt vildt meget på vores sidste samtale i bilen. Jeg er bare blevet vildt forvirret over, om alt det, jeg sagde. Hvorfor sagde du ikke noget om stofferne? Hvad? Den nat. Du sagde, I bare var fulde. Du sagde ikke noget om stofferne. Vi var også fulde.
Der er en fucking stor forskel på at være fuld og så være på speed, Hjalte. Hvad snakker du om? Du tvang ham til at tage fucking stoffer, så holdt du ikke øje med ham. Jeg tvang ham ikke til en skid. Du holdt ikke øje med ham. Nej, men det er heller ikke mit ansvar. Det er sgu dit ansvar at holde øje med ham, når du er hans bedste ven. Var det en syg måde på at prøve at finde tilgivelse, var? Bare udnytte hans fucking lillesøster, så skrid. Det var dig, der brugte mig. Var det mig, der brugte dig? Det var dig, der brugte mig. Okay. Bro, den eneste grund til, at du overhovedet gad at være sammen med mig, det var for, at vi kunne gå ud og finde den fucking skat til Mathias. Det var dig, der brugte mig, Hjalte. Du brugte mig. Så du ikke kunne finde tilgivelse hos nogen andre end mig. Hold din kæft. Men jeg skal nok tilgive dig. Jeg tilgiver dig. Hold din kæft. Du puttede stoffer ned i min bror og fik ham til at dø. Okay. Hold din fucking kæft. Mathias ville fucking hade dig, hvis han så det lige nu.